Hej! Hej alle sammen, Hendrix! Velkommen til. Det er faktisk... jeg ved ikke, hvad jeg vil sige. Velkommen tilbage. Det er meget, meget, meget lang tid siden, vi har lavet sådan en her video. Og sidst vi lavede det var i sommer, og det var mega hyggeligt. Der var godt vejr. De her videoer er simpelthen så hyggelige, fordi jeg elsker simpelthen at tage billeder med sådan nogle filmkameraer her. Og den ting, vi skal feature i dag, er denne her. Jeg ved ikke, om I kan huske det, men der har næsten lige været vold meget sne. Men før det, så kom der også sådan en lille bølge af sne, men det var ikke sådan helt vildt voldsomt. Men det var sådan nok til, at man synes, det var fedt. Og det gjorde jeg, så derfor tænkte jeg, at vi skulle ud og tage nogle billeder. Og den her gang tager vi billeder med den her igen. Det er et Olympus... Hvad nu det hedder? Jeg kan ikke finde ud af at udtale det, men på så her, det står det her. MJU2. Men det amerikanske, skråstreg engelske navn hedder Stylus Epic. Så det her, det er faktisk en japansk model, som I kan se her. Det er simpelthen en af de første kameraer, jeg har købt, og jeg er simpelthen voldglad for det, fordi at, det er simpelthen bare så simpelt, og kvaliteten på det her er røvgodt. Men for at det skal være løgn, så er den her faktisk lige så gammel som min lillebror, fordi den her, den udkom i 1997. Den er bare lidt peberet, fordi den her lille plastikboks her, der faktisk er gået lidt i stykker her. Der er sådan et glas her, som er hoppet ud, men ja, jeg har lige skubbet det på plads. Men det her, det kostede mig simpelthen 2.000 kroner for et år siden. Men der findes også en anden model, jeg må lige finde. Det er en etter. Det er den, der hedder Mujo. Jeg ved ikke, hvad den hedder. Men det fede ved det her, det er, at den her, den kan zoome, hvor den her kan ikke. Så det her, det er den første udgave. Zoom-version. Jeg ved godt, det er lidt forvirret. Men prøv lige at overveje det her. Fordi over, hvis du ser en anden stå sådan her. En helt anden ting, og det er jeg faktisk mega glad for. Den er vandtæt. Eller den er ikke vandtæt. Den er sådan weather sealed, weatherproof. Det vil sige, at jeg kan stå i regnvejr og tage billeder, uden der vil ske det store. Hvis jeg skulle anbefale jer en af de her to, så vil jeg nok gå med denne her. Selvom det faktisk er Amandas, og ikke min. Men det er simpelthen fordi, at prisforskellen var sindssyg. Altså, jeg gav 350 kroner for det her, og 2.000 for det her. Og det her, det tager bedre billeder. Eller... lige så gode billeder, og så kan den også zoome, så... Men ja, det her kamera, det er lige så gammelt som min lillebror, og jeg har faktisk taget en masse billeder med det før, ligesom for at teste af, inden jeg lavede en video. Så det her, det er faktisk en af mine yndlingskameraer, og det tror jeg, jeg kan sige om alle sammen. Det er lige meget. Vi hopper videre, og så håber jeg, I nyder de her lille billedtagning. Jeg prøver, som jeg kunne få den fugl, der lige fløj forbi, men det ved jeg ikke. Vi lige prøve med blitzer? Det er godt. Det er, hvordan det ser ud herude. Sygt. Se, hvor glat det er her. Ej, jeg kan ikke se, om jeg tager et godt billede af dig nu, men kan vi gøre sådan her? Ej, jeg kommer til at tage mit blitz. Og nu må vi se, om det bliver pænt. Åh, jeg filmer lige op i hovedet på mig. Ej, så er det. Den hopper søgt i luften. Den er skovlen. Åh, ja, undskyld, du skal lige med. Alt for fokuseret på den her. Se på video. Ja, nogle gange. Mener du det? Ja. Ej, den er højt over lige nu. Det er jo fuld nøgle der. Vi jagter den bare. Vi skal ud igen nu. Vi skal ud. Se de ducks. Film ducks med smule. Lige de tænder, den tager med blitz nogle gange. Det gjorde den lige der igen. Ja. Okay. Er du klar? Nej, okay. Tog du ikke? Ja. Fuck, jeg kom til at tage blitz på igen. Det problem med den her, det er, når man åbner den. Sådan der, så er der altid blitz på. Man skal gå ind og tage det fra en, sådan altid. Det er det eneste, der irriterer ved det her kamera. Og det er der ikke på dit. Nej, her. Det er rigtigt. Det her, det er toeren. Sådan, hvorfor gør man noget dårligere? Ej, jeg kiggede bare, jeg fokuserede ikke. Ej. Oh.
del af jer selv i Blitz. Jeg var mega bange. Prøv lige over, hvor ligeglade de egentlig var, og de kommer bare igen nu. De ved seriøst bare, at de bliver fodret her. Jeg vil bare lige sige, hvad man gør det i virkeligheden. Så ødelægger man biodiversiteten. Det er noget, jeg har lært af Morten BD. Fik du det? Ja. Yeah. Det var nice. Hvor du glider. Ja. Ned i søen. Nå, ja. Fjollehovedet mig, hva'? Skal jeg prøve at tage et billede af dig sådan voldhurtigt? Sådan. Bare lige for at se, hvordan den reagerer. Og så tager jeg det med Blitz nu. Jeg vælger selv, den tager Blitz. Ej. Ja, okay. Jeg tager bare nogle billeder nu. Jeg synes, den her tekstur ser mega syg ud. Skal jeg lige have indgangen her? Jeg synes, det ser så pænt ud med det lys her. Jeg tager selvfølgelig billeder med Blitz igen. Ej, jeg har taget 31 billeder. Shit. Wow, jeg tager lige et billede her uden Blitz. Så kan vi lige se, hvordan det ser ud med eller uden. Der er sikkert ingen skid forskel, når der er dag. Skal det være lodret eller vandret? Altså hvis det er vandret, får du flade med, eller får du ikke flade med? Det er så virkelig dårligt ved den her. Jo, det. Ej, der er et billede tilbage. Ja, eller to, tror jeg. Okay, et billede tilbage. Så må du tænke dig om. Ja. Prøv at høre. Så jeg så tæller den ned her. 32. Bla bla bla. 30. 29. Wow, det tog lang tid om til sidst. Ja, den sidste. Der stod bare et mega længe. Mega nøje. Men den gør det jo altid overdrevet, for at man er sikker. Ja. Så nu sender vi det her til København. Vel. Så har de simpelthen været i København, og nu er de simpelthen tilbage herhjemme. For at være ærlig, så var det godt nok nogle røvsyge billeder. De var virkelig dårlige. Og det, jeg ved ikke hvorfor. Jeg tror, det er også lidt irriterende, fordi jeg tror faktisk, der er lidt fejl med det her kamera. Fordi at, som I kan se ud på billederne, så er der sådan nogle hvide streger. Og det er simpelthen fordi, at et eller andet sted, så lukker den minimal lys ind. Og det skal den ikke. Men ellers så er det bare altid mega hyggeligt at gå og tage billeder af noget, og så kan man ikke rigtig se, hvad det er, før det er for sent. Jeg håber i hvert fald, at I synes, det var fedt. Jeg har en idé til den næste video, og jeg vil gerne have, at I skal være med til at hjælpe mig med at vælge, hvilke kameraer jeg skal bruge næste gang. Jeg har lige to kameraer her. Denne her, en kæmpe maskine her. Og nej, det er ikke et videokamera. Det er til billeder. Står sådan her. Med Mia. Eller, det er ikke rigtig guld, men ja, også sådan lidt point and shoot. Som I lige har set. Jeg tror faktisk, der er ikke nogen billeder i. Tak fordi I så med. Og så tror jeg lige, at jeg lægger dem her. Og så ses vi bare i næste video. Pænt.